lidt god aften. Det er ved at blive mørkt. Tænk på at kunne lige nå en tur til Lidl. Købe en billig medisterpøls, 20 kroner. Så køb to cola og køb en pose chips. Et eller andet der. Der er sådan noget billig medisterpøls, 20 kroner. Så med det lige ved at blive mørkt, så vi skal stadig nu med det samme her. Jeg skal lige have nogle bukser på og trøje og jakke og sådan noget. Så lad os bare komme afsted med det samme. Når vi læste sin. Og det er mærket. En rumænsk prototyp i anden verdenskrig på en tank. Yes. Men mit afdrag. Mit afdrag til mit chokkredit, der lige blevet betalt, så der er lidt over hovedet nu. Så. Så lige have de her bukser på. Nej, det vil ikke blive mange penge. Det vil kun 20 kroner. 20 kroner. Det sidste kød, så 20 kroner, 2 cola. Lad os købe sådan en, lad os, fordi så kan jeg lave den der magisterpøls med ris og brun sovs i dag, og så gemme en halv magister til i morgen. Og så lave det samme i morgen. Så. Jeg har ikke nogen kontanter på, og det er så lidt mere til. Så skal jeg til at hæve 1000 kroner, der stod min opsparing. Det gider jeg ikke lige nu. Så vi har mad i fryseren og sådan noget. Så det var mere bare for at komme os lidt ud og sådan noget. Lad os bare komme ud af døren. Så man kan altid spise magister med ris og brun sovs. Så kæft, skal jeg have mere tøj på. Skal jeg have min tøj på. Skal jeg have den her på. Men lad os bare komme afsted, fordi jeg har ikke noget forløb på. Så det er meget klubbe af 20 minutter eller sådan. Så jeg skal lige gøre mig klar, jeg skal lige have min på og briller i nu. Så jeg skal lige bruge et minut til at gøre mig klar.